Velkommen her til Kolding. Velkommen til DMU's udstillingslokalitet for 2018. Som I kan se, så er det ikke der, vi plejer at være, men et nyt sted, nemlig Sydbank Arena i Kolding. Et spændende sted, som forhåbentlig kan dække det behov, vi har for vores kommende udstilling. Vi kan i år præsentere omkring 3.000 kvadratmeter i en hal. Derudover har vi lidt foyer, som kan give ekstra kvadratmeter, men vi har også andre spændende faciliteter henne bagved. Så jeg synes, vi skal gøre det, at vi prøver at gå ind, og så kigger vi lidt på de nye faciliteter. Velkommen til. Ja, så er vi jo kommet indenfor her i Sydbank Arena. Og som vi kan se, så har vi jo allerede her rimelig store områder, hvor der er god plads til, når I kommer ind på vores udstilling. Det vil sige, at vi kan også komme i tørvejr, før udstillingen åbner. Der er dejlige faciliteter med hensyn til kafeterieforhold og toiletforhold og adgangsveje. Men skal vi ikke gå videre ind og kigge på vores sal herinde, hvor det egentlig hele det skal dreje sig om? Ja, så er vi kommet indenfor her i arenaen, hvor det hele det skal foregå. Fantastisk hal med 3 håndboldbaner, giver ca. 3.000 kvadratmeter her. Plus vi har vores foyer ude foran os, som vi også kan lave lidt standpladser, hvor vi blandt andet har påregnet, at vi skal have en masse børneaktiviteter. Men vi glæder os til at se jer her i Sydbank Arena i Kolding den 7. og 8. april 2018. Velkommen til. Vi glæder os.